For mig er jul noget med traditioner, som jeg synes er utrolig værdifuldt. Det er et stykke kulturhistorie, som er meget vigtigt for hele vores samfund. Og derfor betyder den meget for mig. Traditionel jul, det har man ligeglad med. Altså, det synes jeg er noget pjat. Men tradition, det kan få til at ryste over hele kroppen. Jeg synes, det er en ordentlig helt prægtigt. Så det vil sige, at det er 10 centimeter fri. Nå. Det er mere bare, jeg tænker, at den går I modsætning til andre arkitekter, som synes, at vores samfund er kaotisk, og derfor skal arkitekturen afspille samfundet. Jeg synes lige, at vores rolle er lige den stik modsatte. At vi skal forsøge at skabe fred og harmoni. Og det er det, jeg håber, at vores meget romantiske brug udtrykker. Jeg er meget optaget af havet og det der sammenstød, der sker mellem kultur og natur. Det sammenstød, det synes jeg er interessant. Det er det, vi har prøvet at udtrykke. Og derfor består det hele, alle elementerne består af ren geometri, som naturen har smeltet sammen til en helhed. Det er vores mål. Det er til 4 personer, som jeg gerne vil være sammen med. Og det er min kæreste Susse, og så er det Zaha Hadid, vil jeg gerne have inviteret med. Og så Andrea Palladio. Jeg ved godt, han er død for 400-500 år siden, men så må han stå op og være med. Jeg vil tro, vi vil få en afsindig morsom juleaften.